Ej, er det fødselsdag? Kommer jeg lige til fødselsdag? Ja. Må jeg gerne være med? Ja. Ej, hvor dejligt. Så kan jeg sidde med den stol der. Jeg sidder her. Ej, og der er bolsjer og fisk. Nej, hvor er det skønt. Jeg er hundesulten. Så jeg skal bede om noget mad. Et stykke pizza måske? Ja. Ja. Kunne du give mig et stykke pizza? Derovre har du noget dejlig pizza. Kan jeg få noget af det? Kan jeg få noget af det? Vi kan bare lege det. Ja. Ja, det er bare noget, vi leger. Ja. Ja. Så får jeg bare et stykke. Ej, bagt kartoffel. Nej, hvor skønt. Er det mig, der har fødselsdag? Ja. Eller er det dig? Er det mig, der har fødselsdag? Ja. Så skal jeg straks spille for mig. I dag er det Ludos fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Hun sikkert sig et stykke pizza for. Ja, ja, ja. Ja. Men nej, hvor dejligt. Hvor godt. Her, du må hellere sætte den over igen. Ja. Nej, hvor smager det godt, Noah. Du har været dygtig til at lave det. Ja. Ja. Det er god pizza. Ja. Skal jeg spise fisk sammen med kartoflen? Ja. Okay, så skal jeg lige have den. Ja. Ja. Er der så noget kage tilbage efter? Fødselsdagskage? Ej. Den der, og nogle jordbær. Ja. Må jeg godt tage jordbær? Ja. Nej, have det rød på gulvet. Godt være det. Sådan. Du skal også den. Sådan. Skal du ikke have noget mad? Skal Nora have noget mad? Nej. Vi støder helt sammen her. Nej, hvor er det dejligt. Det er ligesom at have fødselsdag. Ja. Noah, hvad for en farve vil du have? Ja. Den. Jeg tror, at den er sort. Ja. Ja. Skal det være et sværd? Ja. Eller en hund? Kan du holde der? Hold fast. En gang til. En gang til. Ja, du er dygtig. Ja. Det er godt. Ja. Der. Det er min kuffert. Ja. Se.
Ja. Skal jeg puste den her op? Prøv lige at se Ja. Du holdt ikke fast. Ej, var den væk nu? Nu må jeg hellere binde en knude. Et sejt sværd. Jeg tror også. Au, au, au. Skal jeg ikke lave et sværd til far? Ja. Ja. Så kan vi fægte sammen. Ja. Blå. Så laver vi sværd til far. Ja. Sådan. Ja, så får far også et. Ja, så kan vi lege sammen. Ikke? Så, far. Nej. Jeg har også et sværd til Tak, Ludo. Så kan vi lege. Så siger jeg, Nora, tak for mad. Ja, jeg kan ikke spise mere. Nej. Vil du have det svitkort? Sådan et. Kan du godt se det, mig? Vil du have det? Du må godt få det. Det er til dig. Tak. Så kan jeg hænge over din seng. Når du skal sove, så kan du kigge op på billedet af Ludo. Ja. Så kan du lige få noget tryllestøv. Er det ikke dejligt? Skal du også få? Ja, tak. Skal også lige have lidt der. det Tak. dejligt? Jo, det er skønt. Ja. Så er det bedre. Ja. Kan du have det godt? Ja. Farvel, farvel. Pas godt på dig selv. Tak for mad. Ja. Farvel, farvel, Ludo. Ha' det godt. Tak. Hej, hej. Ses en anden dag. Ja, ja. Hej, hej. Hej, hej. Var det lige Ludo, der kom? Hvad? Ja. Ja, nu er Ludo gået væk. Jeg tror, Ludo skulle hjem. Ja. Det kunne være, hun skulle hjem og sove. Ja. Ja. Ja.